Næste dag, så kan du Peter og Finka igen afsted på hoppen, og følget bagefter. Op og ned ad bjergene går det, hele dagen lang. Men så bliver hun pludselig så træt, og falder i søvn med armene rundt om hestens hals. Næste morgen, så er der igen kun en træstut mellem hendes hænder og hovedtøjet. Nej. Baba Yagas hoppe! Baba Yagas lille føle! Straks, så står ræven foran hende. Hun tager rævhåret frem. Ja, det behøver hun sådan ikke engang, men hun viser lige til ræven. Se her. Vil du hjælpe mig nu, ræv? Ja, det vil jeg. Det vil jeg. Hvad er det? Baba Yagas hest er blevet væk. Og jeg må og skal finde dem. Det er nemt. De er hos os. De har forvandlet sig om til 2 ræve. En stor ræv og en lille bitte sød rød ræv. Du skal bare slå med hovedtøjet ned i jorden.